Hej guys, og velkommen tilbage. I dag starter jeg en helt ny serie, der hedder Beauty Basics. Og den starter jeg med den baggrund, at jeg laver rigtig mange makeup looks her på kanalen. Og tit så tager jeg det for givet, at folk bare ved, hvad jeg snakker om, når jeg lægger min foundation, eller når jeg laver en eyeliner, eller lægger konturfarver. Og det er jo så ikke rigtig altid tilfældet. Og jeg får rigtig mange spørgsmål om, hvordan jeg gør de enkelte ting. Så jeg tænkte, at jeg ville lave en serie, som virkelig går i dybden med de forskellige teknikker, jeg bruger, når jeg lægger min makeup. Måske endda også komme ind på hudpleje og så videre senere hen. Men i første omgang har jeg i hvert fald planlagt 5 videoer, som alle sammen omhandler makeup. Planen er at lægge en video op om ugen de næste 5 uger i den her serie, bare for at se, hvordan den fungerer. Og hvis I så har nogle idéer undervejs til, hvad I godt kunne tænke jer at se nogle videoer på, så vil jeg med glæde til dem med at lave dem i fremtiden. De første 5 videoer, som jeg har planlagt, kommer alle sammen til at omhandle makeup og forskellige makeup teknikker. Og alle de produkter, jeg kommer til at bruge i de her 5 videoer, er inden for Coco Panda, eller det er nogen, som kan fås ind på deres hjemmeside. Mange af tingene er noget, jeg har i forvejen. Coco Panda har nemlig været vanvittigt søde at sponsorere produkterne til den her serie. Plus de har givet mig en rabatkode til jer, som giver 15% i rabat på alle varer på deres shop, også dem, der i forvejen er procenter på. Priserne inde på Coco Panda er i forvejen lave. Det er en af de sider, jeg handler mest på. Jeg har lavet flere hauls fra hjemmesiden gennem tiden her på min kanal. Jeg må hellere lige huske at sige, hvad rabatkoden hedder. Rabatkoden lyder på Cecilia, det er mit navn. Og husk, det skal skrives med blogbogstaver. Det vil også alt sammen stå nede i beskrivelsesboksen. De her videoer kommer også til at ligge på Coco Pandas Instagram i en forkortet version, og den vil også være linket nede i beskrivelsesboksen, så gå ind og tjek deres Instagram ud. Okay, nu tror jeg bare, vi skal se at komme i gang, og i dag skal vi snakke om at lægge foundation. Jeg kommer til at tage udgangspunkt i flydende foundation, fordi det er det, jeg selv oftest bruger. Jeg synes, det er nemt at arbejde med, og jeg synes, man kan få et super, super naturligt resultat. Jeg zoomer jer lige ind, fordi så kan I bedre se, hvad det er, jeg laver. Sådan der, så er I dejligt zoomet ind, så I rigtig kan følge med i alt, hvad jeg laver. Som sagt, så kommer jeg til at tage udgangspunkt i flydende foundation i den her video, og jeg har valgt at bruge en foundation fra Bare Minerals. Det her det er deres Bare Skin Pure Brightening Serum Foundation. Jeg kan rigtig godt lide den her foundation, fordi det er en kombination af hudpleje og makeup, og så er den en del af den her nye generation af foundation, som er super, super tynd flydende, men meget højt pigmenteret. Det betyder, at du ikke skal bruge ret meget produkt. Et par dråber til hele ansigtet er faktisk nok med den her. Du kan selvfølgelig bruge hvilken som helst flydende foundation, som du kan lide derhjemme. Jeg kommer bare til at bruge den her i dag, og jeg har den i farven nummer 4, Bare Ivory. Jeg har faktisk ikke kommet en primer på, og det er lidt forskelligt, om jeg bruger primer eller ej, inden jeg lægger min foundation. De fleste dage gør jeg ikke, fordi jeg er lidt doven, og jeg føler ikke rigtigt, at jeg har brug for det. Den her foundation skal rystes rigtig godt, inden man påfører den, så det gør jeg lige. Med flydende foundations kan jeg godt lide at tage nogle dråber ud på bagsiden af min hånd, sådan så jeg cirka kan se, hvor meget jeg får brug for. Jeg har lige kommet alt for meget ud på min hånd her, som I kan se, så det er et super, super tyndt flydende produkt. Du kan selvfølgelig lægge din foundation med fingrene, det fungerer også sindssygt godt, men mine foretrukne metoder er enten med en børste eller med en svamp. Og først vil jeg demonstrere, hvordan jeg gør det med en børste. Jeg har valgt Real Techniques Expert Face Brush, den her har jeg brugt i mange år efterhånden. Jeg elsker den, det er en af mine favoritter, både til foundation og concealer. Jeg plejer som regel at gå efter en børste, som kan buffe foundation ind i huden, det vil sige at påføre den i cirkulære bevægelser, fordi jeg synes, at det giver det mest naturlige resultat. Det får arbejdet produktet godt ind i huden, og det gør, at det ikke smitter så meget af heller, fordi man virkelig sådan får arbejdet det ind i huden, og det ikke bare sidder på toppen af huden. Og det er faktisk det, jeg prøver at gå efter, når jeg lægger min foundation. Det er så naturligt et resultat som overhovedet muligt, så jeg bruger rigtig, rigtig lang tid på at sidde og buffe og arbejde foundation ind i huden. Jeg plejer bare at tage noget foundation ud på mine fingre, og så dotte det, eller prikke det rundt i ansigtet der, hvor jeg har brug for det. Jeg plejer altid at tage på hagen, på kinderne, i panden og så på næsen. Min næse er altid sådan vildt rød, så der skal sådan rent lidt ekstra på. Det der med at starte inden fra midten af ansigtet og arbejde så ud, kan være en god idé, hvis du har tendens til at få en foundation kant. Men som regel, så får jeg bare blandet det hele sammen. Det er ikke rigtig en teknik, jeg gør brug af. Jeg giver bare hele mit ansigt et jævnt lag, men det kommer lidt an på, hvordan din foundation normalt sætter sig på din hud. Hvis du oplever et problem med en foundation kant, så start inden for midten af ansigtet og bevæg dig ud. Jeg starter bare nede ved hagen og buffer ind i cirkulære bevægelser. Som I kan se, så er den her foundation lidt mørkere end min ansigtshud, men det er fordi, jeg har en mørkere hals, og det er en god idé altid at matche sin foundation til halsen, fordi dit hoved og din hals skal jo helst være samme farve, så det er det, jeg har gjort i dag. Jeg presser overhovedet ikke hårdt ind på huden, jeg bruger bare lette, cirkulære bevægelser,
og får lige så stille spredt produktet ud. Det jeg rigtig godt kan lide ved den her børste fra Real Techniques, det er, at den er forholdsvis lille. Det vil sige, at den kan komme rundt omkring næsen, den kan komme ind under øjnene, som jeg gør her. Undskyld, hvis jeg kigger den vej, så er det fordi, jeg sidder og kigger ind i et spejl, så jeg kan se, hvad jeg laver. Og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide, at den kommer ind sådan i alle de små afkroge af ansigtet. Den kan også lige sådan passe ind under øjenbrynet her, også selvom jeg har lagt min øjenmakeup. Super smart. Når du vælger en børste at lægge din foundation med, så husk, at jo tættere hårene er, jo højere dækning vil din foundation også give dig. Så hvis du vil have en høj dækning, så skal du vælge en tæt børste. Det her er en rigtig tæt børste, så den giver så meget dækning fra min foundation som overhovedet muligt. Og det kan jeg egentlig meget godt lide. Jeg har ikke så forfærdeligt meget dække, men jeg har nogle røde mærker på gamle urenheder, jeg gerne vil dække. Og så har jeg noget rødme herude på kinderne. Og vi må også heller lige huske at sige, at meningen med en foundation er ikke, at den skal dække alting. Meningen med en foundation er, at den skal udjævne din hudtone, sådan så du får en mere jævn hudfarve. Den skal ikke dække alt. Hvis du har fregner eksempelvis, så er det ikke meningen, at den skal dække alle dine fregner. Den skal heller ikke dække alle dine bumser, hvis du har det, eller alle dine pigmentpletter. Den skal bare udjævne hudtonen og give dig en jævn farve hele ansigtet. Det er heller ikke meningen, at din foundation skal gøre dig mørk. Det er ikke en bruncreme, som mange kalder den med en eller anden mærkelig grund. Det er simpelthen meningen, at din foundation skal få dit ansigt og din hals til at passe sammen i en jævn tone. Hvis du føler, at din foundation er en lille smule forskellig i tonen fra din hals, så kan du bare tage, hvad der er tilbage på børsten, lige og påføre her under kæben på det øverste af halsen. På den måde så får du lavet en glidende overgang, og det ser meget mere naturligt ud. Sådan der. I kan se på den ene halvdel af mit ansigt, at hudtonen er noget mere udjævnet, men det stadig ser naturligt ud, fordi jeg ikke er kommet et kæmpe tykt lag på. Okay, den anden metode, jeg rigtig godt kan lide at bruge til at lægge foundation, er med en svamp. Og min favorit, det er klart The Beauty Blender. Det er et produkt, som Coco Panda lige er begyndt at føre. Det synes jeg er meget cool, at vi endelig har fået det til Danmark. Før i tiden har jeg købt den fra Beauty Bay. Jeg har en, der er ekstremt slidt, jeg har haft den i mange år. Men jeg har valgt en sort i den her omgang, og det der er fedt ved en Beauty Blender, det er for det første formen, men for det andet, at den er så blød. Du kan ikke sammenligne den med andre makeup svampe på markedet, og tro mig, jeg har prøvet 20 forskellige. Altså, der er intet, der kan sammenlignes med The Beauty Blender. Ingen gang den fra Real Techniques, synes jeg, er lige så god, for den er meget hårdere. Det, jeg godt kan lide ved en svamp, det er, at den giver make-up'en en meget, meget naturlig finish, fordi du ligesom får presset produktet ind i huden. Plus, den er perfekt at bruge, hvis du har tør hud. Der er mange, der godt kan opleve, at hvis de vælger at bruge en buffingbørste, som jeg brugt før, sådan en med cirkulære bevægelser, så giver det der hedder en mikroeksfoliering på huden. Det vil sige, at du får rippet op i noget af din tørre hud, der blander sig med din foundation, og det giver altså et tørt og trist resultat, hvor du sådan kan se foundationen på huden, når den hænger lidt i tørre flere. Så det gode ved en svamp er, at man bruger den jo våd, hvilket gør, at du får presset noget fugt ind i huden, og du undgår den der mikroeksfoliering. Så hvis du har tør hud, så synes jeg helt klart, at en makeup svamp er den optimale valg. Eller hvis du har en fuldt dækkende foundation, eller en foundation, du gerne vil have, skal være lidt lettere og lidt mere tyndflydende, så brug en svamp også, fordi den får virkelig sådan spredt produktet ud. Egentlig så kan man bare dyppe svampen på bagsiden af sin hånd i produktet, men igen, så tror jeg bare, at jeg dupper det rundt i ansigtet, sådan, så jeg ved, hvor jeg har det, og på den anden side af næsen. Og igen, så tager jeg bare svampen og begynder ned fra hagen af, og teknikken her er simpelthen bare at sidde og ikke slå dig selv i hovedet, men bare duppe produktet på. Det tager lidt længere tid end med en makeup børste, men til gengæld er resultatet altså også vanvittigt flot. Som sagt, helt perfekt, hvis du har tør hud, eller hvis du har en meget tykflydende foundation, der er lidt svær at arbejde med, så kan den her en beauty blender altså få de fleste foundations til at se noget mere naturlige ud. Og igen, så har vi også den her spids, hvilket jeg rigtig, rigtig godt kan lide, fordi så kan du komme ind under øjnene. Jeg gør faktisk som regel kun brug af den spids der, når jeg lægger concealer. Du kan selvfølgelig også lige tage lidt foundation ned på halsen med The Beauty Blender. Bare tag dig rigtig, rigtig god tid til at arbejde din foundation ind. Det bliver den kun pænere af. Lad være med sådan at begynde at smøre den ud. Så kan du godt få skubbet rundt på produktet, det er ikke det, vi vil have. Så buff ind og pres ind, men ikke sådan noget med at hive og smøre osv. Bare stille og roligt. Små bevægelser synes jeg faktisk plejer at fungere bedst. Ikke sådan de store, fejende bevægelser. Okay, nu er min foundation faktisk på plads, og jeg kan se, at den har givet mig en langt mere jævn hudtone. Fordi jeg er perfektionist og makeup-nørd, så kan jeg rigtig godt lide lige at slutte af med at bruge mine fingre en gang, bare for at få et helt naturligt resultat. Og fingrene tager jeg simpelthen bare og dupper rundt i ansigtet, for at være sikker på, at foundationen ikke har sat sig i nogen tørre kager nogle steder, og den ikke er faldet ned i porer, eller rynker, eller
hvad man nu ellers har på ansigtet. Jeg kan rigtig godt lide at dupe den ind i huden, fordi det får den til at få en langt mere naturlig finish og giver lige sådan det sidste. Det er jo meningen, at man helst ikke skal kunne se, at du har foundation på. Det skal jo helst se så naturligt ud som muligt. Og det føler jeg, at min foundation gør nu. Jeg kan godt lide lige sådan at inspicere rigtig tæt på i et spejl for at se, om der skulle være nogle steder, hvor den ligger lidt ujævnt. Som regel så er mit problemområde her mellem øjenbrynene. Der synes jeg godt nogle gange, at den kan sætte sig og blive en lille smule tør. Men det her, det er faktisk den teknik, eller de teknikker, jeg bruger, når jeg lægger foundation, enten med en børste eller med en svamp. Alle de produkter, jeg har brugt, er linket nede i beskrivelsesboksen, så I direkte kan gå ind og tjekke dem ud, hvis der er noget, I har lyst til at prøve selv. Og som sagt, hvis I vil købe noget inden for webshoppen, så husk at bruge den kode der, fordi det skaffer jeg altså 15%, og det er jo ikke helt dårligt. Nu hvor det sådan er først på måneden, så det er noget, jeg lidt selv er sådan fristet af. Jeg står nemlig og mangler en ny dagcreme, jeg godt kunne tænke mig at prøve. Jeg har udset mig en derinde. Der er rigtig mange af jer, der har anbefalet den til mig, så jeg ved ikke, om det er lovligt at bruge sin egen kode. Det satser jeg på, det er. Jeg håber i hvert fald, at I kunne bruge nogle af de her tips undervejs. Jeg vil også meget gerne snakke med om, hvordan du finder den rette farve på din foundation. Og hvis det er noget, du har lyst til at se, så husk at give den her video et thumbs up. Så tager vi også bare en snak om det, når tid er. Tusind tak, fordi I har set med i dag, og vi ses snart igen. Stay beautiful. Hej.